Hej, jeg hedder Caroline Wozniacki, og jeg er født i Odense, Danmark. Min drøm som barn var at blive nummer 1 i verden, og Martina Hingis var mit store idol, så jeg ville gerne spille ligesom hende. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg skulle give noget op. Jeg synes mere, at det handler om at tage nogle valg, og jeg synes, jeg tog det rigtige valg, fordi jeg er rigtig glad for at være, hvor jeg er i dag, og være en af de bedste spillere i verden. De sværeste ting, tror jeg, ved at nå dertil, hvor jeg er nu, det er, at selv når det regner, snær, er koldt udenfor, og man ikke rigtig har lyst til at gå ud og træne, så er det stadigvæk der, hvor man siger, okay, jeg skal ud, jeg skal gøre de ting, som kan gøre mig bedre, og det er helt sikkert været fantastisk, fordi uden det havde jeg ikke været, hvor jeg er i dag. Min drøm i dag er at være på toppen af kvindetennis i de næste års 7-8 år, eller hvor lang tid jeg har lyst til at spille. Og derefter så leve et normalt liv, starte en familie, og ja, det er det. Helt sikkert min familie har inspireret mig rigtig meget. Uden dem havde jeg ikke været, hvor jeg er i dag. De har været min største supporter og min største inspiration. For mig drømmen, det er rigtig vigtigt i livet. Man har brug for en inspiration, at nå en drøm. Den følelse, man får, når man har opnået noget, som man har drømt om, siden man var en lille pige, den er ubeskrivelig. Og den vej, som man tager for at nå derhen, det kan selvfølgelig være en hård vej, men man kommer tættere på sin familie, man møder nye mennesker og kommer ud og ser nye steder, så det er også helt fantastisk.